Vil du gøre projektledelse til din karrierevej, jamen så er der her 5 gode råd. Du skal på kursus i projektledelse. Du skal kende til de helt almindelige værktøjer, vi gør brug af, når vi arbejder som projektleder. Du skal have noget erfaring. Du skal have noget projektledelseserfaring, enten fra dit studie eller et andet sted fra. Du skal have bygget nogle ledelseskompetencer op på den ene eller på den anden måde. Og så skal du udbygge dit netværk, sådan at du får fat i de rigtige mennesker, der kan være med til at hjælpe dig på vej. Hvordan man bliver projektleder? Jamen det er første kapitel i en e-bog, som vi har lavet som en blog. Gå ind på mentorix.dk og læs mere.